Welcome to my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I denne uge har jeg fået besøg af en forfatter. Hun har skrevet adskillige bøger, blandt andet om mindfulness, men det er dem her, vi skal snakke om. Estrid Ulfar, ja, det er den første i serien. Nu er det kommet 2. Det her er den nye, Normernes Løfte. Og forfatteren er Charlotte Mandrup Larsen. Velkommen til. Tak. Og Charlotte, det her med at blive forfatter, altså du har jo skrevet nogle bøger om mindfulness, der er du allerede forfatter, men det der med at blive sådan romanforfatter, hvis man kan bruge det udtryk, hvornår fik du lyst til det, og hvorfor? Da jeg var 18. Du har ventet mange år. Ja, jeg har ventet i rigtig mange år, og det synes jeg i virkeligheden er en påmindelse om, men man må aldrig give op. Men ja, da jeg var 18, på Bakken over ved Karen Blixens hus, der bestemte jeg, at jeg ville være forfatter. Okay. Og det gør så ud fra at skyldes Karen Blixen, sådan indirekte? Ja, det gør det. Hvad er det, Karen Blixen egentlig gjorde for dig i 18-årsalderen? Det er jo ret usædvanligt. Jeg tror, det var hendes liv. Altså, jeg tror i virkeligheden, de fleste kvinder, som forbinder sig med Karen Blixen, vi gør det, fordi hendes liv er noget, vi kan spejle os i. Tabet af kærlighed, tabet af materiel sikkerhed, trang til at komme væk hjemmefra og bryde med normerne. Men jeg elsker også hendes skæbnetro. Altså ideen om, at vi bare er et lille blad i vinden, men som på en eller anden måde skal følge eller leve vores historie. Den del holder jeg meget af. Så jeg tror, det var de 2 ting. Historien om en usædvanlig kvinde, og så skæbnetroen. Havde du læst hendes bøger som 18-årig? Nogle af dem, ja. Fantastisk. Jeg var sådan meget... meget... Var det kun pligtlæsning i skolen? Nej, det tror jeg ikke, at vi læste i skolen. Nej, jeg læste rigtig meget som barn, så meget som min far han var bange for, at jeg blev gammelklog, så jeg måtte læse under dynen med en lommelygte. Ja. Og hvad er så grunden til, at der skulle gå så mange år? Du har lavet en thriller også, har jeg lagt mærke til på din hjemmeside på engelsk oven i købet. Men hvorfor skulle der gå så mange år, før at du satte dig ned og skrev Estrid Ulfar? Jeg ville ønske, at jeg kunne give dig et fornuftigt svar på det, men i virkeligheden så handler det om, at jeg blev revet med af livet og med, hvad der skete, og lige pludselig var jeg bare i erhvervslivet, og når man først træder derind i det der erhvervsliv, hvor det er præstation, og det er mange timer, og det gælder om at være forrest og være foran og så videre, så på en eller anden måde, den energi, den ligger meget, meget langt fra at digte og være fantasifuld og finde på historie. Så jeg blev på en eller anden måde forført af det der meget højpræsterende, lidt glamourøse liv, som det jo også kan være, ikke? Og så kom corona, og det var fantastisk, fordi lige pludselig stoppede alt. Så var der ingen kunder i butikken? Nej, der var ingen kunder i butikken, og der var ingen penge, og der var ingenting. Og så sad jeg bare der, og så var det, jeg fik hende fisket op af skuffen. Hun har jo været i skuffen i et stykke tid, ikke? Så der har været lavet notater undervejs? Jeg havde skrevet hende om 8 gange på det tidspunkt. Okay. Ja, hele bogen. Så corona, det bringer også noget godt med sig? Ja, det gør det. Ja. Og så skylder vi lige at fortælle seerne, for det fortalte jeg ikke så meget om, at du har arbejdet som coach, og du har skrevet, hvor mange bøger er det efter om mindfulness og om det med at få noget ud af arbejdslivet? Ja, 7-8 stykker, tror jeg, efter. Så det er jo en del. Ja. Og der kunne jeg godt tænke mig også at snakke lidt omkring den del af dit liv. Men vi tager altså lige at snakke lidt Estrid Ulfar først, inden vi farer tilbage til den del af livet. Ja. For du har altså skrevet historien om 8 gange, fortæller du. Ja. Men hvad var grunden til, at du satte dig ned, og hvor kom inspirationen fra til Estrid Ulfar, at du ville skrive den historie, og så tilbage til vikingetiden? Jeg kan ikke sige, at den kom lige nøjagtigt derfor. Altså, det er 2 spørgsmål, du stiller i virkeligheden. Det er, hvorfor vikingetiden... Jeg du kunne klare. Du har jo været jeg kan godt klare 2 spørgsmål. Ja, det er godt. Så vikingetiden, jeg har ikke et klart svar på, at jeg drømte om vikingetiden. Jeg synes, det var spændende. Men set i bagspejlet, så kan jeg jo se, at det giver mening, fordi det var sidste gang, kvinder havde noget, som skulle have sagt, før kristendommen kom og lagde os sendt os hjem i 1000 år, faktisk. Helt bogstaveligt, ikke? Kristendommen kom jo til Danmark i 1000-tallet omtrent, cirka 50 år efter min historie finder sted. Og så var det jo altså slut med kvinder som skjoldmøer og så videre, og vi havde ikke de samme arverettigheder, vi mistede vores mulighed for at få skilsmisse på samme måde, så videre, så videre. Så jeg tror, det er den ene store ting, som gør, at jeg kan fortælle en historie, jeg gerne vil fortælle. Den anden grund er, at vikingetiden har en fascination for mange af os, fordi
jeg ved ikke, måske er det skæbnetroen og guderne, og det er lidt de to, hvad de vil have, og det var sidste gang, vi ikke var sådan nogle små danske bitte uden indflydelsestyper. Altså vi var frygtet i verden dengang, så jeg tror, de fleste danskere har et eller andet forhold til vikingetiden, ikke? Men spørgsmålet om, hvorfor det lige blev Estrid, der har jeg bare lyst til at sige, at jeg er ikke sikker på, at jeg har ret mange andre historier i mig, end om den stærke kvinde. Og så kan hun så tage alle mulige forskellige former og så videre, ikke også? Men det må nødvendigvis være historien om en kvinde, der møder noget modgang og rejser sig igen og begynder at forme sin egen skæbne. Og du skriver også i bøgerne, at det er jo det gode vikingetiden faktisk. Det er, at vi ved jo i virkeligheden ikke så meget, men så meget ved vi altså heller ikke om, hvordan livet var dengang. Og det giver jo visse friheder som forfatter, i forhold til, hvis du havde valgt en, lad os sige, 1800-tallets kvinde, ikke? Jo. Som så ikke havde noget at skulle have sagt. Men, det havde været sværere at skrive historien i 1800-tallet, ikke også, end det var i 1950. Og ja, vi har ingen skriftlige danske kilder eller lokale kilder. Vi har nogle engelske og frankiske, og så har vi nogle norske og islandske. Så der er relativt frit spil i forhold til, og arkeologerne er jo ikke færdige med at grave ud endnu. Altså jeg siger altid, bare fordi de ikke har fundet beviserne endnu, så behøver det jo ikke at betyde, at det ikke har fundet sted. Så der er en kreativ frihed i den tid, som jeg synes er ret dejlig. Og så fristes jeg til at spørge om, nu du vælger vikingetiden, havde du, eller gjorde du det, at du satte dig ned og læste en masse omkring vikingerne? Ja, altså virkelig meget. Jeg har ikke arkeologens dybdeviden om et enkelt emne, men jeg har en rigtig, rigtig god, bred viden om den tid. Og når jeg siger den tid, så er det måske fra 900 til 1000, altså mere er det jo ikke, vel? Men der har jeg altså ret godt styr på, hvordan de gik klædt, og hvordan deres hverdag var, hvordan deres våben så ud, og hvordan deres skibe var bygget. Altså hele den del har jeg pænt godt styr på. Det tog 6 år. Og så i de 6 år, var det så at læse alt, hvad du kunne finde af bøger, artikler, tage på museum og kigge det ud? Alt sammen. Det hele. Og så var det, vi har jo nogle fællesskaber i Danmark på Facebook og på rundt omkring Ribe, Roskilde, Ladby og så videre. Der er en hel masse steder i Danmark, hvor vi interesserer os virkelig, virkelig meget for vikinger. Så det vil sige, at der er altså nogle nørder rundt omkring, man virkelig kan få lov til at tale med, og dem har jeg altså virkelig også haft stor nytte og gavn af. Og så er det også som om, når man først begynder at tænke i de baner, så bliver det også nemmere at spørge sig selv, hvordan ville hun have løst det? Hvordan ville han have løst det med de redskaber, der var til rådighed? Og så synes jeg faktisk, at man godt kan forestille sig, hvorfor man ville hænge et skind op over ilden, fordi så var der mindre sandsynlighed for, at gløderne ville springe op i et stråtag, hvis det giver mening. Altså på en eller anden måde, så synes jeg også, at min hjerne begynder at fungere på den måde, at den selv forstår. Så er det muligt, at jeg bilder mig det ind. Men der sker sådan en kreativ udvikling. Du finder nogle svar der. Har du været ude at sove i en af vikingelandsbyerne så også, for at lige opleve det om natten? Nej, det har jeg ikke. Men det er fordi, jeg bryder mig virkelig ikke om den slags ukomfortable ting. Jeg vil gerne hjem i min gode seng. Man kan også læse sig til meget. Ja, man kan læse sig til alt. Ja. Og nu vil vi sidde og snakke lidt omkring, hvordan du så bliver inspireret, og hvordan du går i gang omkring vikingetiden. Ja. Jeg synes, tiden er inde til at serien, der sidder derude og tænker, okay, men hvad handler de så om, de bøger? Kan du ikke sådan kort lige fortælle, uden du røber for meget, bare lige kort fortælle lidt omkring, hvad bøgerne handler om? Vi har jo 2 bøger at gøre godt med. Ja. Det er en historie om en kvinde. Og i etteren, der møder vi hende som en ganske tilfreds kvinde med som husmor og mor, og så sker der noget dramatisk, som gør, at hun ikke længere har den mulighed. Det bliver taget fra hende. Og så er det så hendes rejse mod hævnen og mod magten faktisk. Så mod hævnen, fordi der er ligesom en person, der har fjernet hendes mulighed for hendes familie og hendes husmoderskab. Og så er det faktisk også mod magten, fordi hun begynder at indse, at hvis hun vil andet end at blive kastet rundt af det samfund, hun er i, så er hun simpelthen nødt til at finde ud af, hvordan hun finder sin plads i magthierarkiet. Og det er jo en rejse, jeg har set rigtig mange kvinder tage i mit professionelle liv. Det at træde ind på mændenes præmisser. Og uanset hvordan man vender og drejer det, så kommer vi ikke udenom, at både dengang og nu, når kvinder de træder ud af hjem, så træder vi stadigvæk ind på mændenes præmisser. Og nu er jeg ikke på nogen måde hverken feminist eller noget, men det er bare vilkårene.
Så den fortælling, synes jeg, er interessant, mest fordi den viser, at der er mulighed for at ændre tingenes tilstand gennem de valg, man træffer, ikke? Og så i 2'eren, der kommer hun ud for nogle nye eventyr, og kommer blandt andet til England, hvor vi ligesom får mulighed for også at se, hvordan foregår det derovre. Så det er rigtig meget en typisk heltindefortælling. Går så meget grueligt igennem, og så sker der selvfølgelig noget godt. De ender altid godt. Alle mine bøger, det lover jeg gerne. Lover jeg alle mine læsere fra nu af resten af mit liv, de kommer til at ende godt, fordi jeg kan ikke selv holde bøger ud, der ikke gør det. Så det er fortællingen. Men undervejs, så sker der jo altså også ting, der berører os, som gør ondt, mens vi læser det, ikke? Selvom vi alle sammen godt ved, at det bare er fiktion, så kan vi godt forestille os, at den kvinde kunne faktisk i virkeligheden godt have levet dengang. Og gjorde det faktisk, for der fandtes jo adskillige skjoldmøer. Det kan godt være, at skæbnen ikke var lige sådan, men det er sandsynligt i hvert fald. Når du så sidder og skriver bogen, hvordan griber du det an? Altså, er det sådan, så du først sætter ned og siger, okay, nu skal være den her stærke kvinde. Laver du sådan en stor bue først, og så begynder du at skrive lidt ind, hvad skal hver kapitel handle om? Eller sætter du bare ned og skriver fra den første linje af, og så slutter, når historien skal slutte? Hvordan griber du det an? Men det har faktisk været en udvikling, fordi som du har antydet, så har jeg jo en fortid med at skrive fagbøger. Og der ved du jo, hvad du vil sige, og i virkeligheden så er det enormt nemt at skrive fagbøger, fordi du skal bare skrive, hvad du ved. Og så kan man sætte det lidt pædagogisk op, og det er jeg vant til, fordi jeg er vant til at undervise, og der lærer man at gøre tingene i en rigtig rækkefølge, ikke? Når du så skal skrive skønlitteratur, så jeg havde brug for, at det var ligesom at lege i starten. Så de der thrillers, som kom før, og som blev skrevet på engelsk, og som ikke nødvendigvis er gode bøger, dem skrev jeg fuldstændig frit. Jeg tillod bare en historie at udvikle sig, og det var sådan en fest. Især den første. Den anden havde jeg lidt bedre styr på, hvad der skulle ske. Men Estrid, de første gange, tror jeg også bare, jeg skrev sådan der. Og så fandt jeg ud af, at det fungerede bare ikke. Så jeg har taget råmateriale af de første, og faktisk pakket det ind i en dramatisk treaks. Sådan så du får de her buer på historien? Ja, faktisk arbejder jeg meget med scener og med treaks. Jeg arbejder meget filmisk næsten, ikke? Og det har jeg gjort endnu mere i 2'eren. Og det har jeg, fordi der går jeg også over til at have 2 stemmer, og i 3'eren har jeg 3 stemmer, der fortæller. Det vil sige, så skal jeg lige pludselig styre 3 storylines hen over bogen, og der begynder jeg altså at få brug for den der struktur. Så jeg ved, hvad der skal ske i hvert kapitel i 3'eren. Ja. Så det blev strammere. Så du udtænker først ideen til, okay, hvor skal hun så hen? Ja. Der er selvfølgelig nogle røde tråde undervejs, der gør det naturligt, at der så kommer til at ske et eller andet. Jeg skal ikke røbe for meget omkring det, men altså, så du går simpelthen og arbejder med, sådan, er det så 10 linjer, du skriver om hver kapitel, sådan lige så du ved, hvor vi skal hen her, og vi skal stoppe her? Ja, det er det. Ja, det er det, men jeg arbejder meget psykologisk. Altså, så jeg prøver at sige, hvad er det for en udvikling, de går igennem. Nu er det jo psykologien, der ligesom er mit felt, så jeg er meget optaget af, hvad er det for nogle indre barrierer, de har. Hvad er det for nogle dilemmaer, der opstår? Psykologiske dilemmaer. Hvad er det, de skal opgive? Så de der kampe, som de skal igennem hele vejen, og som jo bliver værre og værre indtil til sidst, ikke? Det er meget dem, jeg skriver om. Og så bliver selve, hvor det finder sted, og hvad omstændigheden er, det bliver næsten sekundært, hvis du kan følge mig. Altså, ja. Altså nu har du fortalt dem, du har skrevet den først 8 gange. Ja. Men havde du, inden du gik i gang med at skrive den først, du sagde måske lidt her, havde du så sat dig ned og tænkt, Sorte Torsten, hvordan skal hans karakter være? Hvad skal han have gennemlevet, der har gjort ham til den person, han er? Nej, det kom langt mere spontant. I starten kom det langt mere spontant. Ved du hvad, jeg tror faktisk ikke, jeg har ikke tænkt på det, jeg tror ikke, min person, de bor inde i mig. Altså på en eller anden måde, så kender jeg dem. Og det er ikke, når jeg ikke kan falde i søvn om aftenen, eller før jeg skal falde i søvn om aftenen, så ligger jeg faktisk og digter karakter. Så det er bare sådan nogen, der kommer. Så det er ikke noget, jeg gør dybt arbejde omkring. Og jeg tror igen, der trækker jeg på rigtig mange års erfaring med at, det er jo mig, der plejer at spørge, og forstå andre mennesker, ikke? Ja, og det er jo tilbage til det arbejde som coach, hvor du jo sidder netop og skal lytte til folk og spørge ud og finde frem til, hvad vej det er, de skal, og hvilke problemer de står overfor. Det tager vi lige om lidt, for vi snakker lidt længere omkring Estrid Uldefar her.
Og du har faktisk allerede røbet, at der er en træer på vej. Det her med at skrive romaner, jeg vil godt kalde roman, spændingsroman, vikingroman, kontra at skrive den her faglitterære. Er det lettere at skrive en roman, end det er at skrive faglitterære bøger? Måske den 4. eller 5. bliver lettere, men det har sandelig ikke været nemmere indtil nu. Altså, jeg finder det meget nemt at skrive en faglitterær bog, fordi jeg skal jo ikke finde på noget. Altså, jeg ved det i forvejen. Så det gør jeg ret nemt. Der er det kun et spørgsmål om, hvor meget jeg gider skrive, som du ved. Det er sådan næsten helt fysisk, ikke? Hvor at skrive en skønlitterær, det er et helt andet stykke arbejde. Det skal trækkes ud et sted fra, som det har ikke været der før. Du kan ikke bare holde dig til de ting, du kender til fra dit arbejde, ikke? Som er fakta. Ja, tværtimod, ikke også? Jeg skal ligesom hente det. Ja. Og det er jo så også det, der er nydelsen. Altså det er det, der er det dejlige. Og det vil sige, som jeg lurer mig frem til, træerne bliver lettere at skrive end de 2 andre. Ja, det tror jeg. Fordi du har fået mere struktur på, hvordan arbejdsprocessen skal være. Ja, jeg kan det der håndværk bedre, og det forventer jeg, at man... Jeg kan jo se, at nogle af de her forfattere, de har jo skrevet 10 bøger, ikke? Altså man bliver jo dygtigere til det. Og er der nogen begrænsning på, hvor mange bøger der skal? Der er nogen, der siger, at jeg laver en trilogi, eller Jussi Adler-Olsen sagde, at jeg skal skrive 10 bøger om afdeling Q. Har du nogle planer i den retning, eller er det sådan, så når inspirationen er der, skal der skrives en ny? Nej, jeg tror ikke, jeg kan trække så meget. Altså jeg tror, at Estrid har et eventyr tilbage i 3'eren, og der kommer hun til at være omkring 36, altså det vil sige ret sådan middelalderen, ikke? Jeg tror ikke, hun kan holde til en fortælling mere, fordi det har meget været... Altså, det handler meget om hendes udvikling. Og så er der selvfølgelig alle hendes venner og familie og så videre rundt om, som forhåbentlig også udvikler sig lidt. Og der er en historisk baggrund, vi kigger ind på. Men jeg tror ikke, at hun kan bære at gennemgå så en udvikling, der er dramatisk nok til, at den kan bære en 4. bog. Jeg er helt sikker på, at hun kan 3'eren, fordi det kommer til at handle om kristendommen og de gamle guder, og hendes kamp for guderne mod nogen andres kamp for kristendommen. Og så må hun træde tilbage, tænker jeg, måske i en ny trilogi, eller en 4. bog, det ved jeg ikke. Så må hun jo træde tilbage til en anden rolle, og lave eventuelt nogle af de andre karakterer, så at sige. Således der kommer en ny hovedperson frem for det, du har bygget op her. Ja. Så det er ikke sådan, at du skal ud i nogle helt nye karakterer og en helt ny tid at skrive om. Hvis jeg skal ud i en ny tid, en dag vil jeg gerne skrive om 2. verdenskrig og fra et kvindeperspektiv. Men jeg har virkelig fået respekt for, hvor meget research der skal til. Altså bare det faktum, at jeg nu bevæger mig syd for grænsen og begynder at tage kristendommen ind her i 3'eren, har overvældet mig med, hvor stor en ekstra researchopgave jeg lige har pålagt mig, efter jeg nu havde fået nogenlunde styr på vikingetiden. Og nu er der ikke corona længere, det er jo helt galt. Nej, det er det. Nu skal der ikke rigtig tid til det. Ja, der er ikke rigtig tid til det, vel? Ja. Så ja, men jeg synes, det er en spændende tid, så jeg har helt bestemt lyst til at blive ved den lidt endnu. Og de her bøger har du valgt selv at udgive. Du har så valgt at lade Mofibo udgive lydbogen i hvert fald, og der ligger også e-bøger inde på Mofibo. Men bøgerne her har du selv valgt at udgive. Hvad var grunden til, at du valgte at selv udgive dine bøger? Jamen det var fordi, der ikke var nogen, der ville have dem. Altså okay. det er jo ikke, det må man jo gerne, så må man jo gerne. Der er nogen, der fortryder det nu, tror jeg nok. Ja, altså, men og det er måske også det, der hører med til historien, ikke? Det var, at jeg fik faktisk tilbud fra forlagene, men det var ikke en høj prioritet for dem. Og nu har jeg jo arbejdet med forlag, også de store forlag, i rigtig lang tid, så jeg kender jo godt dynamikken derinde. Så de ville gerne, fordi jeg skriver nogle fagbøger, så der var en eller anden deal der, ikke? Og der tror jeg bare, at det betød noget for mig, det der med, at hun skulle altså have lov til at have sit eget. Og så til sidst, så valgte jeg at udgive selv, og jeg synes faktisk, det er ret sjovt. Jeg kan godt lide det. Men jeg blev også meget, meget glad, da Mofibo ringede, og der er også et andet forlag, der nu har et udenlandsk. Og Mofibo tilbyder at lave en lydbog på den, er det ikke sådan, det var? Ja, jo. Og så lade den komme ud som e-bog derinde hos dem. Ja, og det har været det har virkelig været en stor succes, lydbogsmæssigt, fortæller det mig. Det bliver større og større, det her med lydbøger, ikke? Altså det er i hvert fald et faktum. Ja. Når du så har valgt at udgive den, er det så fordi, at du kunne gøre mere selv, altså reklamemæssigt, eller hvordan mente du selv, du kunne gøre mere, end hvis den havde bare en lav prioritet hos et forlag? Det er meget nemt at gøre mere end en lav prioritet hos et forlag. Da jeg startede i 2007 med de første bøger, der hang der jo kæmpe posters på Vesterbro af mig, du ved, fra forlaget, ikke? Altså,
så skal du altså op i den helt tunge genre, hvis du skal have den form for markedsføringsopbakning. Så der er sket et enormt skred i forhold til, hvad du får for forlaget. Så du skal alligevel ind og køre din SoMe aktivitet selv og så videre, ikke? Ja, nu køber du så også de store plakater. Nej, jeg har helst ikke på store plakater. Nej. Men SoMe i dag kan jo også gøre enormt meget. Det er jo stedet, hvor folk de godt kan lide at tilbringe tid. Ikke? Så på den måde, du kunne gøre opmærksom på Estrid Ulfar. Det har jeg. Og ellers så må hun bare stille og roligt... Altså, nogen kommer ind på Fibo, og hvis man kommer op og bliver lyttet, så sker der noget. Ja. Og dermed skal vi faktisk ikke tale mere Estrid Ulfar i øjeblikket. Vi blev klar over nu, der kommer en træer. Hvornår kommer den? Den kommer til foråret næste år. Fantastisk. Ja. Og så går vi lige lidt tilbage. Vi ved allerede nu, at du allerede fra 18-årsalderen, da du besøgte Karen Blixen, måske ikke lige en selv, men i hvert fald hendes hus, fik lyst til at blive forfatter. Ja. Men som ung, så valgte du så bare en anden retning, og endte ud i at blive coach. Kan du ikke lige fortælle lidt omkring det? Hvad var grunden til, at du valgte den vej? Ja, altså, jeg har aldrig haft, en karriereplan, det er bare sket. Det skete, altså først var jeg på Lego, og så var jeg i markedsføring, tog en uddannelse inden for afsætning, og så skete der nogle ting på det private, på min familie, som gjorde, at jeg var nødt til lige at tænke rigtig grundigt over tilværelsen. Og det sendte mig så ud fra Danmark, væk fra Danmark i 10 år. Så jeg boede i Australien som hippie i 10 år. Og der skrev jeg rigtig meget skønlitteratur og digte, og så meget tungt og traumatisk. Ikke noget, der skulle udgives nogensinde. Og tog en psykoterapiuddannelse og var selv i terapi i mange, mange år. Og så vendte jeg hjem i 94 til Lego. Men der vendte jeg så hjem til IHR, som jo er noget andet end afsætning. Human Resources. Ja, det var det ikke dengang, det hed. Det er bare, der sidder og siger, at det er rigtigt. Ja, det hed personaleafdelingen dengang. Ja. Og så er det gået fra det og så til coaching. Og der kan man sige, dengang der beskæftigede jeg mig alt, hvad der havde med medarbejdere at gøre på arbejdspladsen. Og så blev det til, at jeg beskæftigede mig med ledere, og så blev det til, at jeg beskæftigede mig med én leder i gang. Så der har egentlig bare været sådan en udvikling i det. Og hvad får du til? Altså jeg tænker lidt, et job i Lego er et godt velbetalt job, formoder jeg. Og så på et tidspunkt vælger du så at være selvstændig, frem for enten at tage et nyt job i et andet god virksomhed. Jeg tænker, når man først har været ansat hos Lego, så har man CV'et i orden, så man kan vælge, hvad vej man har lyst til. Hvis jeg bare havde gjort tingene mere fornuftigt i mit liv, så ville meget være mere komfortabelt i dag, men jeg har aldrig kunnet træffe en fornuftig beslutning. Så jeg har altid gået efter friheden og efter det høj underholdningsværdi. Så det skulle være noget nyt, det skulle være udfordrende, og så skulle jeg have den ultimative frihed. Og det får man altså ikke som lønmodtager, vel? Plus, at der er mere af det samme. Så jeg tror bare, at jeg er en rigtig dårlig medarbejder. Altså, jeg er virkelig irriterende som medarbejder. Så det måtte blive selvstændig. Jeg var også selvstændig i Australien. Så det ligger nok lidt i min natur. Fortæl mig om det at være coach. Altså, at du vælger at blive coach. Du har en masse uddannelser bag dig. Men da du så vælger at starte op som coach, jeg kan forestille mig, at det må være svært sådan at få de første kunder ind i butikken, når man lige er startet op. Men hvad gjorde du? Jamen det var det egentlig ikke, fordi jeg var ansat, da det startede, der var jeg ansat først i PricewaterhouseCoopers, dengang det var en konsulentvirksomhed, stor international virksomhed, så var jeg ansat i PA Consulting, stor international konsulentvirksomhed, så der var masser af arbejde. Og så da jeg gik ud selvstændig, der var det fra det, og der gik vi ud og solgte store projekter. Vi var nogle stykker. Og så det var først senere, at jeg begyndte at kun lave coaching, og der havde jeg allerede et klientel. Så jeg tror bare, at det kom sådan lidt gradvist, og så er det blevet hjulpet af, at jeg har skrevet bøger, og har fået så at sige, et navn inden for visse kredse. Så når jeg tager telefonen og ringer til nogen, så tager de den, og jeg får et møde. Og det gør man altså ikke, det gør man sjældent, hvis man starter from scratch. Ja, det er svært. Det kræver, at man får et navn inden for den branche. Og de mennesker, der gør brug af dig, er det alle sammen topchefer, eller er det også andre længere nede i systemet? Jeg har nogle mellemledere, men ellers er det altså mennesker, som regel
hvis de har en chef, så er det som regel bestyrelsen. Men så jeg har flest af det øverste niveau. Det er så ikke nødvendigvis AP Møller og Lego og Mærsk. Faktisk har jeg ikke så mange klienter for de der meget blå, kalder vi dem jo, og konservative, de er jo ikke konservative, men corporate systemer. Jeg har mere fra højt præsterende steder, som advokater, finanssektoren, har arbejdet rigtig meget med forsvaret. Altså sådan nogle steder, hvor folk de virkelig, der er noget konkurrence, noget høj præstation. Journalister, masser af journalister har jeg haft. Ja, journalister, vi er alle sammen arbejdsløse snart. Ja, det er altså også. Nej, men I er fagstolte, ikke også? Ja. Og det er advokater og finansfolk og forsvarsfolk også. Så der er en ret stor fokus på det faglige og på at gøre sit faglige bedst. Og det forstår jeg godt på en eller anden måde. Det kan jeg godt respondere på. Og hvad er det, der gør, at man så tager fat i dig? Er det, fordi man gerne vil blive dygtigere og bedre? Eller er det, når man står og synes, nu ser det hele en anelse gråt eller sort ud? Der var en gang, hvor de kom, fordi de gerne vil præstere bedre, men jeg tror ikke, jeg har signaleret, at det var det, jeg var interesseret i at arbejde med et stykke tid. Så dem, der kommer nu, de er ofte i en eksistentiel krise. Eller i hvert fald optaget af ikke at komme i sådan en. Så det er ikke, fordi de nødvendigvis er stresset eller er ved at blive fyret, men de har måske tabt fornemmelsen af, hvad meningen er, eller retningen. Og det synes jeg er jo spændende. Og der er der meget diskret at komme til dig. Der er ikke nogen, der får noget at vide omkring de her ting. Når man så går i gang med at ligesom komme hos dig, er det så en gang om ugen, man dukker op og har en samtale på en times varighed, eller hvordan fungerer sådan noget? Jeg har 2 pakker. Jeg har den store pakke og den lille pakke. Den store pakke, der sidder du 2 timer og fortæller alting, og så fortæller jeg dig, hvad problemet er. Så der er sådan en diagnose. Det er sådan ret god til. Læge, ikke? Ja, men det er det. Nu skal du høre, det er bare sådan her. Og så bruger vi, så det er 1 gang, ikke? Og så bruger vi 4 gange. Jeg arbejder aldrig mere end 5 gange med folk, fordi hvis de skal have mere. Jeg er ikke tilhænger af, at man bruger en coach som en støtte eller en trøst. Så 5 gange, og hvis der så er noget, du vil have kigget på om 3 måneder eller 6 måneder, så er det selvfølgelig fint, så kom tilbage. Så det er modellen. Mindfulness, det er jo det, du har i særdeleshed beskæftiget dig med. Hvad betyder det for dig? Rigtig meget. Det er en livsstil. Det har der været siden jeg var 25, hvor jeg stødte på det i Australien. Som, det hed ikke mindfulness dengang, det hed bare meditation og vipassana. Men jeg stødte på det, og så yoga har altid været i mit liv. Ellers så synes jeg egentlig, mange ting er ligesom kommet og gået. Så det er alt, og det er helt klart årsagen til, at jeg er velfungerende og et sundt menneske i dag. Fordi det tror jeg ikke, jeg havde været uden. Så der er en stor taknemmelighed i mig over for det. Og så har jeg også valgt en livsstil, der er sådan lidt radikal i den retning. Ikke noget alkohol og bo alene og sove tidligere. Altså der er sådan en lille smule nonne-tilværelse over det, ikke? Så det er en stor ting for mig. Og er der også noget, der smitter af på fødevarer den slags? Jeg går ud fra, at det går hele vejen rundt. Ja, det gør det. Men det er jo det med mindfulness. Altså vi skal nemlig passe på, fordi mange de forbinder det med, at det sådan bliver meget helligt og meget... Altså der er ikke noget som helst mindfulness, der siger, at du ikke må tage en drink. De siger bare, hvis du er fuld, så har du ikke adgang til din klarhed. Hvis du spiser for meget sukker, har du ikke adgang til din klarhed. Så der er jo ikke sådan nogle bedømmelser. Du kan gøre lige, hvad du vil. Du skal bare være opmærksom på, at det går ud over klarheden. Ikke? Og bøger om det faglitterære, som du bruger i din coach-virksomhed. Er der mere på vej af den slags også, eller er du sådan på vej at skifte karriere? Det er sjovt, fordi lige her i weekenden, jeg har ellers gået og sagt, at der er ikke mere, men her i weekenden, så kiggede jeg på noget, jeg har liggende. Der ligger faktisk en bog, som blander mindfulness og min personlige historie. Jeg ved så ikke, en slags mindfulness-biografi? Ja, men den er meget personlig, og jeg ved ikke helt, om jeg er klar til at... Måske skal jeg vente til at blive pensioneret. men hvis den kommer, så tror jeg... Altså, den kan komme, men altså tror jeg ikke, der kommer så meget mere i den retning. Nu har du også udgivet en hel del inden for den genre. Ja, det har jeg. Det må man sige. Charlotte, det har været interessant at have dig forbi og fortælle. Og held og lykke med forfattergerningen, men også coachgerningen og så fremdeles. Tak skal du have. Det har været en fornøjelse. Og til jer derude vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I valgte at kigge med. Jeg håber at se jer alle sammen tilbage igen i næste program.